en tur på hovedbanegården her på jeres ellers hellige fridag. Hvad skal der foregå? Vi skal ud og forhåbentlig overbevise folk om, at de skal være med til at samle ind på søndag til Røde Kors store indsamlingsdag. Så må vi jo se, om vi har talegaven i orden. Har du forberedt nogle gode argumenter, Kusk? Ja, så det er det meste af dagen. Det er derfor, vi har fridag, så jeg er klar. I skal dyste mod to nordsjællandsspillere her. Er I favoritter, eller hvad? Jeg vil sige, at FCK har nogle flere fans i Nordsjælland, så hvis ikke vinder den her, så er det, ja, så er det vist for egen skyld, tror jeg. Men vi har lidt en revanche fra sidst, vi mødte dem, ikke? Så nu må vi ud og sparke R. Farvekoordinationen, det her. Skal vi spørge, om de har billetter eller noget, når vi går rundt? Det kan også være, at I ikke har spurgt, hvor de kan købe billetterne. Det er SB-manden derovre. Det er spor 7. Taktikken må være, at vi selvfølgelig først spørger pænt, om folk vil være med til at samle ind. Og hvis de så sådan, jeg ved ikke rigtigt, om jeg kan søndag og sådan noget, så smider vi lige fire billetter over. Fire billetter til FCK og AGF. Hvis du gør det, så får du fire billetter gratis. Og så er der faktisk ingen undskyldninger på det. Og hvis de siger nej til det, så skal vi også have en plan. Så går de ned og rulletrav. Ja. Vi tager vi napper den vej over mod toget. Så går I den vej, og jeg har en halv time, og dem der vinder, de vinder. Ja, vi er i god form. Så. I god form, okay. Må jeg stille dig spørgsmål? I'm sorry, don't speak English. No problem. Det er det svensker? Nej, det går ikke. Vi er også uheldige, altså vi starter ud med... På søndag? Vi mangler en masse indsamlers Røde Kors, og så vil vi høre, om du har lyst til, kunne have lyst til det. Ved du hvad? Det tror jeg ikke, jeg skal, fordi jeg har tømmermænd på søndag. På søndag? Godt. Jamen det er først kl. 11. Må vi forstyrre dig? Undskyld. Det er fordi, vi kommer fra Røde Kors, og vil spørge dig, om du måske havde tid til at kunne samle ind på søndag. Fra kl. 11 til kl. 2. Det er 3 timer, og det gør en kæmpe forskel for rigtig mange mennesker. Så vi vil høre, om du måske havde tid og lyst til det på søndag? Ja. Det vil du gerne? Ja, jeg skulle faktisk have været herinde med min veninde, fordi vi følger FCK via Snapchat. Ja. Men hun bailede mig. Er det rigtigt? Ja. Altså, ved du godt, du får 4 billetter til en FCK-kamp også. Mod AGF, hvis du melder dig til. Det var ikke så meget derfor, men det får du. Det er vi glade for. Jamen, tusind tak. Tak. Ja, selv tak. Tak. Vi siger også tak. Må jeg forstyrre dig? Nej. Nej, der er ikke noget med. Hej. Vi kommer fra Røde Kors og vil høre dig, om du måske har tid til at sætte nogle timer af på søndag til at være med til at samle ind. Det er en rigtig god sagstjeneste, og det støtter rigtig, rigtig mange mennesker. Så vi vil høre, om du måske vil være en del af det. Nej, ikke dumt. Hvad har du? Hvor lang tid tager det, fordi jeg er meget træt? Det tager 30 sekunder. Hvad skal du i weekend? Sove. Jeg skal nok slippe sneakup. Nå, hvad ser du fodbold nogensinde? Nej. Har du nogle kammerater, der har lyst til det? Tag mig ud. Sådan søndag ud og få noget frisk luft, så man ikke er så træt. Det er om formiddagen. Nej, men jeg er frisk om søndagen, for der har jeg ikke været i skole. Jamen det er det. Så er det helt perfekt. Ej, desværre. Nå. Hvad ser du fodbold nogensinde? Nej, det gør jeg ved Gud ikke. Hvorfor gør du ikke det? Det interesserer mig overhovedet ikke. Ja. Der er min næste kollega jo. Skal du også bare arbejde på søndag? Ej, ja, okay, det er i orden. Vi skal høre om noget. Hvad skal I? Kasper Kusk. Det er det nemlig. Kunne du tænke dig at blive der til FCK? Det er Nikolaj Bøjlesen også. Kunne du tænke dig at blive der til FCK? Og hvad for noget? FCK og AGF. 4 billetter. Altså, 4. Jeg har jo allerede sæsonkort, jo. Nå, hvad med din kammerat? Jeg har ikke sæsonkort, har det. Men hvad så med at støtte en god sagstjeneste? Og på søndag, 3 timer, være med til at samle ind fra Røde Kors. Nu skal du ikke sige, at du skal ind. Jeg kan se, hvor du skal ind. Jeg skal være her. Hej. Goddag. Er du FCK-fan? Ja, selvfølgelig. Hvad skal du på søndag? Ja. Det er et par timer. Det er et par timer. Det kan jeg måske lige overveje, fordi jeg har sådan en dansk analyse til søndag. Okay, mens du overvejer det, så kan du oven i købet, oven i det, så får du også 4 billetter til vores hjemmekamp mod AGF. Det lyder vanvittigt. 4 styks? Ja. Hvor mange timer var det? 11 til 2. Værsgo. Det kører, boy. Fredag og lørdag, det er der, man fester, og så søndag, så går man ud og samler ind. Ja, okay. I kan lige tænke over det. Så får vi Jeppe hen til jer. Nu spørger jeg lige dumt. Jeg har ikke fået med skole lang tid. Vi spiller på holdet, eller hvad skal jeg? Ja, det gør vi. Bare med sindssygt. Nej, det mener du ikke. Nej, det er Nikolaj Bøjlesen.
Jeg er ikke blevet noget. Nå. Det er fedt, ved jeg. Ja, ja. Men det lyder super fedt. Hvornår var det sådan der? Jamen, det er på søndag fra 11 til 2. I kan lige tænke over det, og så kan I lige skrive jeres oplysning til Jeppe, og så... Det lyder med en pige, siger jeg. Jamen, det er helt i orden. Det er helt okay. Men Jeppe er der, så tusind tak for det, dreng. Ja, nej, det gjorde han også. Det var bøjlen, han ikke kunne kende. Mads, hvad skal du på søndag? Du skal jo tydeligvis ikke spille, kan man sige. Så jeg skal samle penge ind. Du skal samle penge ind. Okay, men skriver du så op hos os, eller hvad? Nej. Fordi I er en hel gruppe, som vi gerne ville have haft. Okay, der har været noget beef her. Ja, det ved jeg ikke. Vi holdt os på vores halvdel. Jeg synes, I var herovre på et tidspunkt. Hvad så? Det er det. Må jeg sige, at jeg er et godt skøn? Ja, vi skal jo helt ud. Ja, nemlig. Hvad så? Hvordan går det? High five. Der har vi. Hvad skal I på søndag? FCK, ikke? FCK. Nej, FCK. Hvem ligger nummer 1? FCK, ikke? Ja, det er godt, man. Hvad skal I på søndag? Det ved jeg ikke. Jeg tror bare, jeg skal være hjemme. Skal I være med til at være ude og samle ind til Røde Kors? I støtter en rigtig god sag. Ja, så ja. Ja? Okay. Så I skal bare sige til Jeppe jeres navn og jeres mail. Det går du lige skal... Hvor gamle er I? 12. I er 12. Alle sammen. Det er FCK, som har vundet. Tryk med. Indsamlet her. 26 indsamlet, og vi har indsamlet 5 indsamlet. Prøv at høre. Så lyder det. Vi skal have 1 million gange. Tak fordi I gad at komme. Hvad med dig? Hvad skal du på søndag? Altså, min taktik, det var at gå efter ældre mennesker, og den mislykkede fuldstændig de første 10 minutter. Så udover det, så gik det faktisk rigtig godt. Da vi fandt nogle unge FCK-fans, så gik det faktisk lidt... Jeg tror, vi fik 7-8 stykker lige til sidst, så det var skide godt. Og Bøjle, at gøre dagens gode gerning, hvordan føles det egentlig? Det er jo sidste ende det handler om. Det er lidt sjovt spas med konkurrencen, men sidste ende så handler det om at få samlet ind, og det er vi glade for, at vi har kunne bidrage med. Og indsamling, hvornår er det der, Kusk? Det er på søndag. Hvornår? Og vi spiller mod Lyngby, så vi kan desværre ikke komme, fordi det er fra 11 til 2.